Hej, mit navn er Ditte Katrine Oxen. Jeg er militærrytter og foderkonsulent, og jeg har per marts 2013 indgået et samarbejde med Danko Nordic omkring deres foderprodukter. Min hest den bliver fodret med Danko Nordics produkter, mod at jeg hjælper deres kunder med foderrådgivning. Og generelt rider med deres logo, når jeg er ude til stævner i Danmark og Sverige og Tyskland. Jeg er uddannet foderkonsulent ved Jordbrugets Uddannelsescenter i Aarhus, hvor jeg tog uddannelsen fra 2008 til 2010. Under den uddannelse, der lærte jeg en masse om fodring af heste. Ikke bare militære heste, men alle typer heste. Heste med sygdomme og heste, som skal yde høje præstationer, men også helt almindelige hobbyheste. Heste, som slet ikke bliver brugt til noget. Ponyer og specielle racer. Og så selvfølgelig heste, som bliver brugt til forskellige discipliner, og hvad det vil sige at fodre dem til lige præcis den disciplin, de skal yde i, så de kan præstere bedst muligt. Her fra marts 2013, der er jeg også færdig med uddannelsen til terrænunderviser. En uddannelse, som jeg har taget gennem nogle kurser inden for Dansk Rideforbund. Jeg rider som sagt military på min hest Lille Lunds Helle. Helle er en dansk varmblodshoppe, som er efter Helenikos Valstern, så hun er halv fuldblodshoppe. I military så rider jeg jo både terrænspringning, som de fleste nok kender militaryen for, som er den disciplin, hvor hesten skal løbe lidt stærkt og forcere nogle forhindringer, som typisk ikke er så høje, som de er i ridebanespringning, men som alligevel kan være en del teknisk sværere og mere udfordrende for hesten. Den skal være rimelig modig og udholdende for at kunne gå terrænspringning. Men udover terrænspringning, så består militaryen også af dressurridning og ridebanespringning. Så derfor så er det vigtigt, at en hest, der får noget at spise, så den kan yde sit bedste i alle tre discipliner. Og det kan jo godt være lidt svært at fodre til, da der er stor forskel på dressur og terrænspringning for eksempel. Derfor så har jeg været glad for det samarbejde, jeg har indgået med Danko Nordic om deres produkter, deres hestefoder, også kaldet Hvidebæk hestefoder. Der fodrer jeg udelukkende med deres produkter til min hop Helle, hvilket jeg er faktisk rigtig glad for. Hun er en rimelig kræsen hest, og jeg har tidligere haft problemer med, at hun ikke rigtig vil spise, når vi er afsted til stævner. Men det virker indtil videre rigtig, rigtig godt. Hun spiser op nu og virker rigtig glad for deres produkter. Jeg fodrer med de produkter, I kan se her. Det hovedproduktet, vi har valgt til Helle, mig og Danko Nordic sammen, det er deres produkt, der hedder Omega 3 Balance, som er et fulddækkende myslifoder, som indeholder 20% Linamix. Og det var noget af det, jeg lagde vægt på, da vi skulle finde en mysliblanding til Helle. Det var, at der skulle være et højt olieindhold, så hun får en masse energi fra fedt frem for fra korn. Hun skal selvfølgelig også have noget kornenergi, men det er meget vigtigt for mig for hendes udholdenhed, og for at hun ikke bliver alt for varm i sit hoved. Det var, at meget af hendes energi, det kommer fra fedt også. Linamixen, det er jo et hørfrøprodukt, som indeholder meget, som har et højt indhold af omega 3 fedtsyre og omega 6 fedtsyre,
så det giver en mere rolig energi, og det kan også erstatte olietilskud. Og jeg er meget glad for, at jeg ikke skal stå og hælde olie i hendes mad. Det synes jeg nogle gange, det kan være noget værre svineri, med alt det fedtede olie i spanden og ud over det hele. Så det er jeg faktisk rigtig glad for, når Linamixen er et tørt produkt. Og så giver det også nogle fibre. Som I kan se her, så kommer jeg også indimellem noget hvidløg i hendes foder. Især ved perioder, hvor der er lidt sygdom i stallen, nogle hesthoster og sådan noget, så kan det lige tage det værste, håber jeg. Hun får så også en lucerne. Og som her på billedet kan I se, at hun får salinekorn. Den bruger jeg meget til som hesteguffer, som belønninger til hende. Og så bruger jeg dem som at blande i hendes foder, når vi er afsted til stævnen, fordi hun synes simpelthen, de smager så godt, så det hjælper lidt på ædelysten. Så det virker rigtig, rigtig godt på hende. Og så får hun lucerne blandet i sin mysli, som hun får 3 gange om dagen. Der får hun også Dangros lucerne topmix omega 3, som er en støvfri lucerne. Og den har et højt energiindhold. Den består af 85% lucerne, og så er der 7,5% sojaolie og 7,5% Linamix igen. Jeg bruger lucernen for at øge hendes tykketid, så hun bruger noget længere tid på at stå og spise sit foder. Det giver en bedre foderoptagelse, også især af hendes vitaminer og mineraler, som er meget essentielle for hende. Men har I nogle spørgsmål til, hvorfor og hvordan jeg fodrer min militærhest? Eller har I spørgsmål til, hvordan jeg kan hjælpe jer med at fodre jeres hest med Dangros produkter? Så er I meget velkommen til at kontakte mig her på Dangros Facebook-side, eller gennem Dangros kontaktmuligheder. Jeg glæder mig meget til samarbejdet med Dangro Nordic, og er sikker på, at vi nok skal nå vores mål i år sammen i militærsporten.